dårligt arrangement. Maden den er fantastisk, vinen også. Men hold kæft, en klovn, der står og underholder, mand. Nej, for helvede. Han laver aktion. Nå nej, det er ikke det. Det er det her. Sønder, fire mennesker, der skal til julefrokost nede i Musikhuset. Hvor Jan Gindberg, han kommer og underholder. Stor fyr, landmand, 100 kilo, tungvægt, idiot, lav uddannelse. Hører vi et bud? Hører vi et bud på den? Værdi 1740 kroner. Det skal vi have et bud på. Ingen der byder. Nej, fanden om vi vil ind og høre den idiot en gang til dig. Kraft, men nej, jeg skyder ham i ansigtet. Der bliver budt her. Vi starter med 16.000 kroner. Nej, hvad siger du? 400 kroner? 400 kroner er budt, og det vil sige, at du kan invitere journalistvennerne fra Esbjerg Folkeblad med dig ind. Og som det jo hører og bør sig i journaliststanden, så skal I vel have en lille ind til næsen. Altså, kokain, det er det, jeg tænker på. Ja, godt. Sådan der, 400 kroner er budt for en aften i Musikhuset for fire. En aften i Musikhuset for fire med julefrokost, og 500 kroner er budt. 500 kroner er budt for en aften i cirkusbygning, eller ikke i cirkusbygning, i Musikhuset. Julefrokost arrangement, der er mad og drikke og underholdning ved en Gindberg. Der bliver peget der, det er en 600 mand eller sådan noget der. Det er en 600 mand. Lad os da bare tage den 100 op ad gangen der. 600, 700 kroner, han har råd til det, Folkebladet betaler. Jeg ved slet ikke, hvad det hedder herovre, hedder det Folkebladet? Nej. Jyske Vestkysten, undskyld. Nå, det er sådan lidt opsternasigt, lidt snoppet. Ja, ja, jo, jo. Ja, ja, det er dem, der stiger ud af badet, når de skal tisse-agtige. Jo, jo, ja, ja, sådan der. Jeg driller bare for fanden. 700 kroner, nu bliver der kastet med kuglepæne. 700 kroner spændingen inden endda. 800 kroner, 800 kroner er putt for en aften i Musikhuset med julefrokost, vin, striptease ved Jan Gindberg, og også nogle jokes, det skal ikke glemme sig. Jeg optræder nøgen i Musikhuset den 8. december. Det er altså den 8. december. Den 8. december, hvor man kan komme ind, der er budt 800 kroner herovre. 800 kroner første, 800 kroner anden, 900 kroner er budt herovre for en aften i Musikhuset med Jan Gindberg, der underholder. Hvor der er julefrokost og vin og træskodanser. Der er fuldstændig option på slagsmål. Hvis man kommer ind med en bakunøgle, så kan man få en flaske tyret lige i ansigtet. 900 kroner er budt. 900 kroner herovre, undskyld, er budt. 900 kroner her, 900 kroner der, her, der, alle vejene. 900 kroner første, 1000 kroner er budt her. Nå, nå, nå. Ærgerlig, ærgerlig, ærgerlig skatter, vi kunne have ses dernede. 900.000 er budt. 1000 kroner er budt, undskyld. 1000 kroner er budt for en aften i Musikhuset. En aften i Musikhuset, 1000 kroner, fire mennesker. Den 8. december. Den 8. december, 1000 kroner første, 1000 kroner anden. 1000 kroner! Hvor meget? Hvad for noget? Klip! 1000 kroner, tredje solgt til damen dernede med sæsalongen og det dejlige... Hvad går aktionen ud på? Den går ud på at samle ind til Lokalhjælp Esbjerg, som støtter socialt udstillede børn og handicappede børn. Og det er John og Jytte, som står heromme bagved, som står for det. Så ja, det gælder om at samle nogle penge ind til det. Hvorfor har du valgt at stille op i dag? Det er fordi, at der er nogle søde, rare mennesker, der spurgte mig, og så var jeg i Esbjerg i forvejen og lavede underholdning op i Musikhuset. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke tilbringe min eftermiddag med et godt formål. Så derfor. Du ved ikke lige præcis, hvad pengene skal gå til. Jeg mener, at det er en fodboldkamp. Det handler om at få en masse børn afsted til en fodboldkamp. Og overskud, hvis der bliver mere overskud, så går det til afdelingen, til børneafdelingen op på Esbjerg sygehus. Så det er et rigtig godt formål. Kan du selv finde på at købe noget? Det kunne jeg sagtens. For eksempel var der en stol, jeg utrolig gerne ville have haft. Og jeg bød faktisk også selv op. Jeg bød faktisk 100 kroner selv. Jeg bød faktisk, det må man ikke engang. Jeg bød ulovligt, som aktionarisk bød jeg ulovligt op på en af varerne. Jeg kan ikke helt huske, hvad det var. Det var vist nok en kaffemaskine, tror jeg faktisk. Jeg drikker nemlig meget kaffe. Hedding Apotek giver til en værdi af 250 kroner denne her Wiki. Wiki, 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 Wiki. Jeg kan mange sange. Hvem starter med en 50'er? 50 kroner er budt for denne dejlige... det dufter dejligt, Anne-Marie! Så dufter det heller ikke bedre, for jeg kan faktisk ikke lugte noget igennem plastikken. Men alligevel, 50 kroner er budt for en dejlig Wiki-serie. 100 kroner er budt dernede bagved af et lille barn. Undskyld, jeg troede, det var et lille barn. Du lignede en ung fodboldspiller, der kom lige fra træning.
Det er ikke et lille barn, får jeg nu at vide. Det er en ældre revisor fra London. 100 kroner er budt for en wiki-serie. 100 kroner, 100 kroner første. 100 kroner. 120 kroner er budt. 120 kroner på en wiki-serie. Til en værdi af 250 kroner. 120 kroner første. 150 kroner er budt. 150 kroner første. 150 kroner anden. 150 kroner første, anden, tredje, solgt til det, jeg troede var en ældre revisor fra London, men som viser sig er en ung pige hernede bagfra. Værsgo at komme herop og hen. Hvad synes du, auktionen er gået i dag? Jeg synes, det er gået forrygende. Der har virkelig været gang i den, og folk er kommet med nogle rigtig fine bud. Og vi har ikke gjort det op endnu, men jeg tror, vi har fået rigtig mange penge i kassen. Hvad skal pengene bruges til? Alle de penge, der er kommet ind i dag, de går ubeskåret til en landskamptur i parken, hvor vi fylder en bus med 50 børn og unge, handicappede og en håndfuld hjælpere. Og hvis der viser sig at være penge i overskud, så går de til legetøj til, op på børneafdelingen op på Esbjerg sygehus. Er der nogen, der har lyst til at byde på den her dejlige babypakke til en tydeligvis pige, må jeg sige, 50 kroner for en dejlig babypakke til en værdi af 500 kroner? Der kommer en og vifter med en hammer. Det betyder, at man har budt 26.000 kroner. Det vil jeg dog tolke som at være en sindsforvirret kvinde, der nu går ind i butik Sylvia. Helt forvirret bød hun 26.000 kroner ved at svinge en hammer fra side til side. Og det er jo det internationale tegn for at byde 26.000 kroner. Og det skal man selvfølgelig ikke lytte til. Man skal derimod lytte til, at der er blevet budt 50 kroner for en babypakke. 100 kroner er budt. 100 kroner budt for en dejlig babypakke. Hvem byder mere end 100 kroner for denne skønne babypakke? Hører jeg 1.500 kroner? Hører jeg 200 kroner? Hører jeg mere end 100 kroner? Hører jeg nogen, der har børn? Hører jeg noget? Hvad hører jeg? 100 kroner første? 150 kroner? Nu er der kamp mellem de to veninder. De to veninder er i kamp med hinanden. 150 kroner er budt. 150 kroner første. 150. 200 kroner er budt. 200 kroner er budt. 200 kroner er budt. 200 kroner er budt. 200 kroner er budt på en babypakke til en værdi af 500 kroner. Der står nogle bedsteforældre derovre og tænker, jeg ved slet ikke, hvad det er, vi byder på. Jeg vil da ikke byde over 200 kroner for noget, jeg ikke ved, hvad det er. Det skal jeg sige dem, fru. Det er en dejlig babypakke til en pige. Det er i lyserødt. Hvis man kommer med det til et drengebarn, så bliver man halshugget. Eller muligvis får man pryl på knæ, skallerne. Med en sammenrullet søndagsbærling, og hvis man kommer med lyserødt til en dreng, skal de vide, hvis de har bedste børn. Det vil jeg lige sige. 200 kroner første, 200 kroner anden, 200 kroner første, anden, tredje solgt til herren herover på 200 kroner. Fremad, TV Glad. I gør det godt. Thumbs up, TV Glad. Solidt. Sagde jeg solidt? Jeg sagde solidt. Godt. Fint.